Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og se fede merchandise. Og gå ind på mine andre sociale medier på Instagram, Facebook, Twitter og se andre fede videoer ind på TikTok. Til vi ses igen. Hej hej. Og vi skal åbne 3. december julekalender. Den har jeg fundet her. Og det er jo selvfølgelig Louis Nielsen, som jeg har brillemand for. Ja, en pingvin med briller. Ja. Og så skal vi have åbnet Kinder for 3. december. Den skal vi lige begynde at finde nu. Fordi den er her. Hvad er det for en ting? Det er en Kinder Bueno Mini. Og man kan jo lige smage. Hvad? Jeg skal på toilet. Okay. Må jeg høre der. Spis hurtigt op. Kom. Den er rigtig, rigtig godt. Super godt. Det var lækkert. Nå. Klokken er allerede. Jeg skal snart afsted. Så jeg må hellere komme afsted. Ja, så blev det 3. december, som jeg sagde før, og hvorfor jeg først får kaffe nu, det er simpelthen fordi, eller jeg fik også kaffe sidst, men problemet er, at jeg møder tidlig om mandag og fredag, og det er fredag i dag, og jeg får en dejlig varm kop kaffe, og det er nye ting, jeg har fået på, den her nissehue. Ja, jeg er i gang med at vaske biler. Og jeg kom 2 minutter for sent på arbejde, fordi jeg lige glemte tiden. Så jeg gav et julestjerne et godmorgenkys, så hun vågnede, og jeg gav julekatten Balder noget morgenmad. Så var han frisk. Så lad os se, hvad dagen ellers går ud på, og jeg glæder mig til i aften. Hold op, jeg glæder mig til i aften kl. 6:30 starter det. Der kommer der gasolinkopierne. Så det bliver rigtig, rigtig spændende at høre musik, live musik fra dem. Og jeg har faktisk glemt, hvad det egentlig hedder. Det finder jeg lige ud af i senere. De hedder Peter og de andre kopier, som kommer til Avnsbjerg og kun til personalefest eller julefrokosten, så ja, det glæder jeg mig til at opleve, og vi andre kollegaer, så rigtig, rigtig fedt. Så lad os se, hvad der sker. Så er jeg klar til at komme til julefrokost. Jeg har nissehue på og butterfly og taget parfume på, og jeg glæder mig vildt meget til at se et liveband og være selskab med min kollega og det hele, det bliver så fedt. Jeg glæder mig helt vildt meget. Jeg skal gå derop, og jeg skal gå hjem igen. Så det er det minus, jeg synes. Men ellers så glæder jeg mig rigtig meget til at komme afsted.
og få en rigtig god aften. Så nu er vi klar til personalfest, til julefrokosten. Det bliver så fedt. Og det her bliver nok en af de længste videoer, jeg har lavet, hvor det også kommer med julefrokosten og alle de her mennesker her bagved mig. Så det bliver hyggeligt. Og der kommer live musik og rigtig god mad og noget at drikke. Så skål. Det er sådan en rigtig, rigtig god blanding at få lidt ned i maven, noget fast føde. Og vi har de dejlige to fyre, der står derovre og sørger for noget mad. Den side, de står på af bordene, der har I ingenting at gøre over, der arbejder de om. Så hold jer på denne her side af bordene. Og så start fra midten og gå henholdsvis til venstre og til højre. Det er det samme, der er der. Vi har det kolde på deroppe nu, og så kommer det varme senere. Og så deler vi lige op, så tager vi lige bord 1, sæt i værk, bord 2 når I, og 3 og 4. Værsgo. Yeah.
så tager jeg hjem af nu, og afslutningen er en fransk hotdog. Og så har man hørt et liveband med gasolin, kopibane med gasolin og Kim Larsen. Og ja, klokken er næsten 12. Den er 12, lidt over 12. Jeg har fået lidt at drikke, og nu vil jeg hjem af, for jeg er ved at gøre en lille smule træt. Og ja, man behøver selvfølgelig ikke være her til det lukker. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her julekalender 3. december. Og jeg ved godt, den har været lidt... Den kom først dagen efter, men sådan er det nogle gange. Så jeg håber, I det er værd at vende på. Så I må have det godt. Vi ses igen. Hej.